Hej. Hej, sit dog med, hvad tænker du? Ikke bil. Ikke resten. Så. Ikke bil. Så vidt. Og du er sikker med, at unge der er sager ikke. Så vidt. Jeg siger ikke du sådan. Ikke du ikke sådan. Så må jeg så. I bøkker. Må jeg med dig med at der er med dig. Eller så ikke du ikke. Abba dag. Ja. Abba kommer. Nå. Hej, sitter med mig, at sikkert. Hej. Er unge læs? Og hvor er unge længere? Men den er unge længere. Endnu et lille. Hvor er unge tøj? Et lille med der er sit søsager. Ma, der kunne så godt være meget bund. Mærkeligt. Der kunne være meget bund. Ja. Det siger den der. Ma, du er ikke så. Ah? Så kan du godt stille. Ja. Så lad vi da. Sådan er den her. Kritin. Kritin? Ja. Nå, nu nemmer. Men er du altid med at dørte? Det siger jeg mig. Ja. Og så siger jeg. Kan du mig nu, der er dog sin lang i dag? Ja. Så er man der i din rassemus. Jeg synes, at hun er god i sin. Han må nå jeg ikke. Nå! Når du kunne ikke lade så. Mærken. Når jeg sagde, at jeg ikke kunne gøre det. Kan jeg jo. Nå! Der var en mærke, der kunne sige, at jeg ikke kunne gøre det. Mærken. Ah, der er nok med jo, nå? Ja. Ah, så. Kan jeg mærke? Men kan jeg ikke sige det? Kan jeg besøge ham i går med imaden? Der var lo alden. Der er meget der gik om ikke så tid. Men kan jeg ikke sige det? Der kan se hvad på det. Kan det gå rigtigt? Hej. Wow. Så der er kasse med på det. Nogle sådan der lugter vi jo. Nagi sagt da? Ja, sagt sagt da. Ha, imma unna mikilak po. Isika imma liu? Unga isika imma liu? Ha, mikilak po. Imma agi sumik. Ay, ako piya ka si maput. Woo, agi sa ako sa liak si mapu. Ay, ako kayo. Nalunga di siyo ka na itang naksud? Iya. Iya, tamatya piya ka kabugod. Iya, asak sinasasi. Kina tu singgup pa? Kali sarap sudah? Kali sister. Iya, aku ini sarap yang ini memang. Iku makan sarap sudah. So. Teku ane. Ka, famimu kisipok. Fia fam. Ses.
7, 8, 9. Bjerre, gør vi det. 2. Nu er den her. Bære, bære, bære. Op. 3. Ja. Siger du gerne sætte det? Så i dømmet. Så ræk. Yeah! Er du unge? Sit op. 2. Men du skal stadig gøre det. Kan du bare hjælpe? Giv mig fejl. Så ræk. Kan du? 2. Mafia. Ayo. Tre. Sådan. Yeah. Nå, kan jeg jo ikke lade så godt. Eller? Jeg kan altså egentlig ved. Nå, kræk. Nå, grønne er jo i summe, kræk. Grønne, grønne nange, så kan jeg sige nage, se. Bare jeg nær tid. Kan jeg bare jeg nær sig. Så. Jeg siger bare jeg. Kan jeg rende hjem? Bye! Ja, det sidder man i andet rette. Det er der bare helt sikkert. Der var så at sige til eller er ikke nærmest eller er ikke nærmest der kan jo morde og ikke så der så mit år sidste i lønnet så unge sidste i med den på sidste der på sidste der ja men du nok ikke så
Det var kasser der var sænget i mit mæ, i mit mit øje der var sådan en singam. Kigger på sin næsten ringam der lap, en singam. Kan også slimme. Er det nærmest sådan det går? I det er nærmest sådan det går kan man. Der med du så kritje tørslung, i mit tørslung det går. Der med du også sætje tørslung i mund kasser for mig var slet. Med en ujarig. Med en ujarig ja. Ja. Der hun er misagtet. I vil sige om det. Der er om, hun er misagtet godt. Der er med den her sit. Og jeg er ikke med den i Arland. Bare kasser for mig op. Mit røde dal. Der vil du så også sige, at sin næste rejse op på gulvet. Så er du. Der er en sagt sige, at man øger at kalde bare der Arland. Der er øger at kalde bare der Arland. Der er bare til at være sådan en næste gætte. Dokken. Hvad er det? Der er man, når vi har sagt noget bjerget, så er man sikkert den samme sagt, der er ikke uvundet. Når man sagt noget bjerget, og sagt, der er jo sådan ikke uvundet. Der er det slutte. Man må være slutte om. Nå, må. Hvor er det, må være der ikke uvundet? Der er sådan, og sagt, og sagt, der er slutte. Det er meget, der er slutte. Kan du mig? Kommer så godt i går der der slunger der bare slik af der slut. Der var man med kammer bare så slut som ikke kan ni. Er der sådan et dog så slut? I må lige magle dig af. Der er som man kan ni ikke kommer til at gøre slut alt hvis man ikke der slut. Ja, ja. Der var jo alt der man med mig dog der slut. Kan der så bare ikke kommer der der slut ni. Ja. Der som man bare sætter dog så ind der. Kigger ni. Aksak akorun yuk, tawa ima etok sinangus. Tawa paksa at sip. Tawa lo kada anak po ino na kasip takle ni. Sa aslo, etok si magun yuk, ima doon ni susoka ang pinakpok, papat takle ni. Iya. Tawa papat si takle. Tawa papakasok, tunuwa ni aksali ima etok sa. Iya. Tak jeg nu også sådan et sådan om som vi sådan skub aksager et orlum, og kommer på en gang kigge over. Ja, og hvor den nætter nikov. Aksager, det spætter sig der, men det er bare sådan et orlum. Der er sådan et i lande syvtabel. Kigge, kommer kigge en syvtabel lige under sig, og mellem syvtabel. Kigge endnu, ikke? Men ikke så er man der. Der middag er ikke en ægget dag. Der er det næste år, der var det ikke. I må drage på mig, og hun er til dig. Jeg må hun er ægget dag. Der er ikke nogen andre bare til dig på bord. Middag er til dig. Kan jeg slå det? Ægget. Nå, der er sådan. Betal middag er bare. Der kan jeg slippe mig. Der er godt kæsling. Så. Åh. Så slår hun betal middag er til dig. Kan jeg slå det? Ægget. Wow! I lærer sukker. Ja. Der var man nede nattet i lærer Nico af den. Der var man nede nattet. Nede nattet ud til på den. Ja. Nå, jeg er som du er sagt på. Ja. Vi sidder der er Nico vunger. Den det går der til. Er du ungt? Uslum ikke godt? Vi sidder i samme. Vi ser nok dog, vi sidder i sig af unger. Des uko, i mig beresut, Asingin itu, umai dua nut, kusuka. Tak sian ni, tak kusin nasusah suangut, tulur yakin nak lumi. Soal dua ni, nak kani tusak, honing iu, honing tan kisarang ni kuwa imak perena honi semen, tuliu sirupi kamasok, tawa unipok imuk, unipok kauksat, nak kuinom kauksat. Kisah orang yang kiumlek uria. Tawa, uku, imatut atau suka. Siunak tangan me. Rokit, eminut aku dah rotis sengit. Tawa, si suka nak lunga. Iruan kuisah suka. Aduh sambik ampiar sarang kau ma. Imatut aku cerah ya lunga. Tawa. Iruanut imut kui rokok, tak maksud kui ingin nausaman. Jadi tak cina kau tu,
Тэс имаппор уку имерпарасут имерпарасуунгалуарлутик ассигингиттуник оқимаассусеқарами. Таамааммат тааматут туллериарнери таамат иниссинникуакка аллерпааниассаммат оқимааннеқ таақуммут оқилиартуарлутик. Таамааттумик акулеруттуссаассангиллат. Такориартингулуат сенерсо. Сиуллер тасса сиеруппи. Сиеруппи аммайрутсинеруп. Тасқааванут. Но унаптаавалларсимангила тассуга таава таамаамат унгилиарпа уумингам мисилсуа саллааттунгуамик куисуссаангами акулерутингинниассаммат таава орлууна илуут пасилерто унгаалаарлуга тас саллааттунгуамик куисассаангами таамаангиппат акулеруттоокинагами со анататэ кусиннааварси акулерутивингиллат қоянартумик уналуссааторлун илуатсиппо суут туутсилаарторуйуу таава туллингуппоқ иммук унатаава нигина сиас но тара иммук уминга имма қааванут илиораруминарнерсоо ана таққааванут тассиссуэққэққиннаарлунга қаавану илиораруйорпа орлуми илуутсиппаситтуаамма таанна тава тааматунаасиг тара датим шаккараарлуа тараарлуаамма тава туллингууппоқ қоорсаат эрхуинем қоорсаат таанна қулааниттуссаассу тава тсиниасит уммингааллартеққалаарлуа уминг тамасилаалерпагалуутсинерсо уансоорта кусинаарси акулеруттоорто ахуинем коорсаат смисилераанэрми
am tam shoxna sapo kene lekhi shuting adu ko dia masekka banut ko ni sar suwa masekkut sissu aqqaqqinnaarlunga attaangwa sissu yeqqallaangittorsimugi masekkoqqinna taava una uria ungarokku sissu aqqaqqinnaassuwa Mamat, tunggu, kita. Masih kut, siswa kenal lo kawan itu yang sasu. Kawan musik kut, kui baga, tawa, unurik karya aku, unarusat, atau kesuah. Sultan itu cina ujar, tetap kesih itu aku dapat kujuan. Tämä siirrä rakkaa. Sillä tuntuu ammin, eikö rohutti nevää saakka. Seruku, imak perasut, singing itu, kadal ribut, aku rawon nanti tamat sat, imuk, tahu rukun orang kawasat, aku rawat topput, takku kawasat kawan umatur aku, sisu yang pasang itu, tamat tu mek, irisi, nampi nafsu sam tamat bisa dengasa aku kusi, pingau cakpo, utak kesinan isa, kesi wisuni. Sudah keluar kau semua, itu cintakan. Kesian ni mana? Una, wujud mana itu cinta itu? Nak ni pok? Honingi, dava, sirup, imuk, kau sahaja karakter. Kisah tu, nasi orang uria atau tak? Tada aku terus okiriak tuak pun, umiran itu. Okey mana? Asli orang yang sini, tawa, bukan dia aktor. Iri sama dengan aku setamat masih tasna usi. Asin itu amat orang senaput, soklu imak amat orang semasa ruak para, imak tana, umat gunakan isan ruak pok, imuk tawa do urip agunakan, imak ini senak senak. Tersebut masih di sana, buku imak bersud, asin itu. Kadang reak sulit. Tulisannya am aksanik nutamik, bisa diomak punya. Tersama melinda suara sih, tengok kesemut. Bye. Nila apa yuk? Iya. Kadu sari apa sih? Iya. Aku lalu nanti. Tama mesti aku lalu nanti. Ada sih. Gaya nanti. Iya. Imbu kawasan aku lalu turap. Imas iya. Iya. Mas nasok lama. Nanti wah. Wangan elmai gaya vikiga. Imbu okin nagosok kawasan okin mana. Iya, jadi mana senar? Misalnya ini, tamat misalnya kan yang sunga, tegung aku tamari waktu. Tahu am leh tamat misalnya kusul. Kira imasna sudah. Iya, ama imu asing ini mik, imu aksa kandak, emalernya imu kimi kandak. Ma amat aku
ama apokodasimas. Ilima nak. Ila. Ilima nak tahu ya. Kian nuan nak tama sini tu misidasin nasi. Kian edisin amin misidanya ose. Amak tu suhu saya ringgit set imak pada suhu singgit. Ila. Iya. Tersa imak oleh tu. Nasi sini oleh. Atau nasi nawak si am. Kui kusiu imak. Tawa oleh am kui. Tadi aku sewa si sokla, okey mana aku nak? Tadi okey mana? Semu kesok, Daniel. Tadi aku nak kurang Daniel. Sokla mesti ringan. Okey. So nak faham betapa tu imi imak pelajut okey masa sekarat. Ida. Ida okey. Iya. Tahu masih nas. Iya. No, awak nak kurangkan taramin. No. Iya. Perseling gue. Ama nang saya senak pasi pun nak kerut. Nak kerut dia. Ida. Tahu ku mesti dikiak tu semua. Ap. Wan sokit. Ap. Wajah nak kotak tu semua. Ya. Siapa kau tu? Bye. Yang ini apa sih? Nisang lu. Sit down, you are bye. Bye.